rammer. Skal vi have flyttet bunden sådan? Ja, vi kan lige flytte bunden. Så den går lidt ved. Og... jeg vil ikke først sørge, at vi ser det i gang. Ja, så prøver jeg det. Ja, det ser flot ud. Det er lige ved. Sådan. Så vi holder os der. Jeg går nok med, hvor længe siden jeg har brugt min mobil. Hvor man har den i telefon, det er jo lige godt. Ja, det er det. Jeg bruger jo 50 mobil. Og den er... og det er sådan, at den kan have det på. Selvom der sidder fuldstændigt til, det skal nej, der er ikke noget med, at det er registreret selv, det der, om det er multiplayer. Ja. Ja. Fieldday OZ5THY, not near way, not talk about all the OZ contest of area contest. Fieldday OZ5THY, United November 1 Oscar. Oscar Zulu 5, Tango Hotel Yankee. Oscar Zulu 5, Tango Hotel Yankee. Hej, Lepper. Så kan vi nu få noget... kursorer her. Vi mangler hånden. Godt, Vinde. Vi mangler hånden. Du kører dig hånden. Ja. Tag ham. Kom og Willy. Vi kan lige få din smukke røst her. Oscar Zulu 5, Tango Hotel Yankee, stroke portable. Oscar Zulu 5, question mark again, please. Oscar Zulu 5, Tango Hotel Yankee, stroke portable. Your 59, your number is 070070 QSL. 070 QSL. Ocean Nancy, what is my number again, please?
Yes, yourself. Thank you very much for 247. Okay, 73. Good luck. Vi den, de andre ikke må lege med. Vi det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det godt, at vi blev født, før bonden den blev fri. Vi den, de andre ikke må lege med. Vi det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Sagde vor moder, at vi ville. Sagde vor moder, at vi ville. Gå i hundene en dag. Gå i hundene en dag. Men så sagde fader også. Men så sagde fader også. Lad dem tænke sig som en tosse. Lad dem tænke sig som en tosse. Det er deres egen sag. Sådan er det jo.